Hey Joe, bare lige så du ved, hvor du skal spise din shawarma, så tjek lige det her ud. Ja, nu står vi her foran Boys Shawarma. Ordentlig syg, og jeg skal ind og lave en ayran-smagning. Let's go! Ja, sig det som det er. Yep. Sådan der. Jo, tak. Hvilken er ayran? Jeg ved det ikke. Men vi prøver her. Med. Mange tak for det. Den sidste her. Den skal åbnes ordentligt. Nu skal vi så se, hvad for en der er ayran. Er det den eller den? Jeg tror, jeg starter med den her. Er det ayran? Er det ayrani? Skål. Ja, der er 33% chance for, at det her det er ayran. Prøv den her. Så den her. Det er sgu også ayran. Det kunne lige så godt. Ja, jeg vil sgu lade... Prøv at smage på de her 3 læskedrikker og se. Ja, du kan bare smage dem der. Jo, jeg smager det bare. Ja, Altså, det, jeg ikke. Altså det her, det er den med... Nu har du byttet om på det, men så ikke ved, hvad der har været, ikke? Ja, han har ingen chance for at vide, hvad det er. Den kunne også godt være ayran i hvert fald. Prøver. Ja, den tror jeg helt sikkert godt kunne være ayran indtil videre. Dufter ayran. Kunne godt være ayran. 33% chance. Eller hvad siger du? Nej, den kunne også godt. Den kunne faktisk rigtig godt være ayran. Den kunne faktisk godt være ayran. Altså, så den kunne være mere ayran end den der, for eksempel? Ja, det ved jeg ikke lige der, men nu ved jeg ikke, hvad der er ayran, så er dem her i hvert fald. Nej. Skal jeg smage den dernede, eller? Nej, ja, det er okay. Vi prøver den sidste. Ja, det kunne det sgu også. Jeg tror, ja. Så det er ayran. Så det er godt. Helt sikkert. Det var ayran-smagning. Det var ayran-smagning. Kom her op. Hey Joe, bare lige så du ved det.